Yes, god lørdag aften. Lad os tænde noget lys. Så skete det. Mit antal visninger sted til 70%. Så jeg har lavet en video for sjovs skyld, hvor jeg skrev for sjovs skyld antal visninger 70% steg i stigning og op til 180.000. Det så skete nu. Jeg har ikke mulighed for at gøre noget ved det. Og selvom mine visninger skulle stige 200% eller 300%, jeg har stadigvæk alt det der gæld og sådan. Jeg har ikke nogen penge til at rejse afsted. Nej, hvis det er nogle få gange i livet, der har man nogle ekstra muligheder. Både ens privatliv og kærlighedsliv og sådan. Jeg skal nu filme den i loftet. Jeg er blevet til at tænde noget lys, fordi der er helt sort, som i lejlighed mørkt, og jeg er træt og tørstig. Jeg er træt og tørstig, og jeg føler mig syg. Jeg går og lyser, og min vægt stiger hver eneste dag. Jeg har ikke nogen penge, og jeg har gæld. 6.500, jeg har betalt få dage siden. Og så næste måned skal jeg måske betale 6.400 kroner mere, men det er stadig 5.000 kroner for meget hver måned. Jeg har lige betalt 6.500 i min gæld, og jeg er på førtidspension. Og jeg har alle mulige andre regninger, også elregninger, indbrudsforsikring og alle mulige andre ting. Så er der kun 1.000 kroner tilbage den her måned. Jeg gemte så min YouTube-penge. Men min YouTube-penge blev også fordoblet eller tredoblet. Men altså det prøver jeg, altså jeg har gæld på 6.500. Og selvom jeg får 4 eller 5.000 kroner i YouTube-penge, så har jeg jo stadigvæk, hvis jeg får 4.000 YouTube-penge, så har jeg stadigvæk 2.500 mindre end normalt uden gæld. Så hvis jeg nu fik 6.500 i YouTube-penge, så havde jeg det samme antal penge, som jeg betaler i gæld hver måned. Jeg skal helt op på 6.000 om måneden, bare for at dække. Det med gæld, man kan simpelthen drikke en aprikosodavand, eller starte på det i hvert fald. Så, men jeg vil godt lave noget video om det, fordi der er jo noget specielt. Min visning er lige omkring mellem 90 og 110.000 i mange år. Og så stiger jeg op imod 200.000 nu. Så, men jeg har ikke noget mulighed for at gøre noget ved det. Altså, mit liv er stadig ikke det samme. Jeg kan ikke tage på 14 dages charterferie nu. Jeg kan ikke tage afsted 14 dage på charterferie. Så ikke kan Kanarie og lave en masse sjov videoer og sådan noget. Jeg har ikke rejst, for jeg har ikke nogen penge, og jeg har ikke rejst 25 år. Så man kan så glæde mig over min YouTube-penge. Nå, nu faldet der, det er mærkeligt nok. Den viser 68 der. Gør det her på, så viser den 70. Så det er sådan lidt mærkeligt, så tager vi den her på. Yes, det er mærkeligt. Så den siger, at den gamle beregning, der er der. Det er to forskellige tal der. Jeg dækker lige min antal YouTube-penge, fordi det her, der står lidt under $600. Det er ikke hemmeligt. Så jeg får så måske 10 subscriber om dagen i stedet for 8-10 subscriber.
i stedet for 1, 2. Ja, hvis du ser her, står der 68% flere visninger og 178.000. Så vil jeg gå herned til, så står der så 70% og 180. Så vi bruger den her, der står 70% og 181.000. 180.000 visninger. Og så har jeg faktisk lige fået en subscriber mere, mens vi har lavet video. Vi er på vej mod, den skal nok komme op på 16.000. Det gør den så i løbet af en uge 10 dage eller sådan. Hvis jeg får 5 subscriber, så løber jeg 10-14 dage, en uge og 14 dage. Det er ikke sikkert, for det går så også godt den anden vej. Det går også den anden vej. Så jeg vil gerne lige lave en video. 70% min visninger ligger omkring lidt under 100.000 og op til 110.000. Der ligger jeg rigtig mange år. Det er så per 28 dage, der stod til 181.000 snart. Så som sagt, jeg har ikke mulighed for at gøre noget ved dem, altså det prøver at forklare nogle gange i livet. Så er der noget ekstra medgang, man har noget ekstra lykke medgang, både i ens privatliv og i forretning og sådan noget. Også ens kærlighedsliv nogle gange, man bliver forelsket, og så er man så heldig at møde en, som også er glad for en, måske vil giftes eller bo sammen og sådan noget. Så lige pludselig løber af kort tid, jamen så er ens liv er helt anderledes. Bor man måske lige pludselig et helt andet sted sammen med en anden en, der er blevet gift og alt muligt og stifter familie. Så kan det også være en forretning, at man har ramt en god forretning, så lige pludselig ens forretning vokser meget, og så er det god tid til at udvide, åbne en ny butik. Så når ens YouTube kanal er en voldsom stigning, så kunne det være et godt tidspunkt at gå ud og rejse og lave noget. Når ens YouTube-kanal kommer på en god bølge, så skal man så ikke stoppe med at lave videoer, så skal man så tage ud og rejse og optage nogle spændende videoer og sådan noget. Men altså mit video er jo nok meget anderledes andre kendte YouTuber, fordi jeg har ikke nogen sponsor. Jeg har ikke nogen sponsor, og jeg er også ligeglad hvor mange videoer jeg laver. Hvis jeg har lyst til at lave 20 videoer en aften, så gør jeg jo det. Jeg sidder ikke og de andre kendte YouTuber, de er mere udspekulerede. De prøver at lave få videoer hver måned, så de får. For eksempel, hvis jeg nu havde 200.000 visninger, så kunne jeg så lave 4 videoer om måneden på 50.000 visninger hver. Så jeg kunne få sponsor og sådan nogle ting, og så kunne jeg prøve så kunne jeg sige sponsor over min video og få 75.000 visninger og sådan. Så der er ikke nogen, der gider at sponsre en video med, der ikke engang får 1000 visninger. Så jeg laver så 500 videoer om måneden. Sådan. Der er ikke nogen sponsor på, og jo, der er reklamer på mit video og sådan. Det er så YouTube. Så. Og I ved også godt, jeg er fuldkommen ligeglad med, hvor mange videoer jeg laver. Så jeg så lave 20 videoer en dag, så gør jeg det. Det gør andre YouTuber altså ikke, de er meget uspekulerende. De prøver at lave nærmest så få videoer som muligt. Så jeg vil gå til seng igen, jeg er træt. Så 70% er altså også meget stigning.